Hej så, har lavet den her server, og ja, det skal Jordan, det er lavet sådan så, at alle kan komme ind. Det bliver så via Hamachi. Jeg kan ikke få det med mit netværk til at være sådan, alle kan komme ind på den måde med en IP. Så bliver det nødt til at være med via Hamachi. Men jeg kan simpelthen ikke gøre mig selv til owner eller admin. Og jeg ved virkelig ikke hvorfor, fordi jeg har gjort alt, nærmest alt hvad det er man overhovedet kan for at blive det. Jeg prøvede det hele. Altså, jeg prøvede at finde alle mulige videoer. Jeg har fuldt til punkt og prikke, det virker ikke. Jeg har fundet forklaringer på nettet, der ikke virker. Jeg har prøvet alt, bogstaveligt talt. Og det virker bare ikke. Så vil der ikke være nogen af jer, der måske lige vil kunne hjælpe mig eller andet. Og give mig en forklaring på, hvordan det er, man gør. Og dele videoen eller andet. Bare så der er nogen, der kan hjælpe mig. Fordi jeg har virkelig brug for hjælp. Jeg vil virkelig gerne have, at alle kan komme ind i den her. Fordi så vil jeg nemlig lave et slags hotel her. Og så kan, hvor der er folk, så kan købe ting og sådan noget af mig for nogle ressourcer og sådan noget. Så I vil gøre mig en kæmpe tjeneste, hvis jeg gjorde sådan noget med at ligesom få en delt den her video, så der er nogen, der kan hjælpe mig. Eller hvis der er bare jer, der ser det, der abonnerer på mig, som der kan hjælpe mig, så vil I gøre mig så glad, hvis jeg ikke kan. I vil gøre mig ekstremt glad, så det er sådan set det. Så håber I vil hjælpe mig. Hej.